Hej alle sammen guys. I dag igen har vi Kenneth, og så har jeg Libert, og vi har tysk har vi nemlig. Jeg keder mig pisse meget, så jeg har lyst til at tage en video, hvor det handler om Crazy Game Maker. Det er en pisse sjov spil, som I skal prøve. Den hedder... Hvad fanden hedder den? Nej, det er ikke et spil. Det er sådan noget, hvor man kan snyde med sine venner, at man er en hacker. Ikke? Den hedder... Fake Virus Prank hedder den. Og den skal I prøve med sine venner. Og Crazy Game er sjovt.